Velkommen til Love Fitness. Vi har en 21 minutters træning, som hedder 10-50, 10 sekunders pause, 50 sekunders træning. Jeg bruger en stol til Bulgarian squats, hvor jeg har den ene fod på stolen, og så bøjer jeg ned her og sørger for, at foden er foran knæet, og så løfter jeg op her. Og jeg tager et par håndvægte i hånden, sådan at det bliver tungere for mig at lave den her. I kan vælge bare at lave den uden håndvægt, den er også hård uden. Hvis I vil, må I selvfølgelig meget gerne, også når I hvis I har håndvægte, så kan I jo altid enten lave nogle arm curls, eller I kan løfte. Det bestemmer I selv. Det er vist egentlig bare det. Så bruger jeg en sandbag i en enkelt øvelse også, hvor det også er valgfrit, om I vil bruge en sandbag, eller om I bare vil nøjes med at lave kropsvægtøvelser. Men det var det. 21 minutter, og vi starter. Den første er jump squats, og der tager jeg min håndvægte med og hopper med dem. Så det bliver 10 ekstra kilo. Vi starter. Sørg for, når I laver jump squat, altid bagdelen tilbage. Og I skal ned i de knæ. Bagdelen tilbage. Vægten på hælen. Tager de sidste uden. Så har vi crab toe touches. Sørg for, løft op i bagdelen, når I løfter op. De første 7 øvelser her skal gentages til sidst i programmet, bare i omvendt rækkefølge. Bare 9 sekunder. Så laver vi jump lunges. Sørg for bagerste ben tilbage. Ret ryggen. Så skal vi ned og lave mountain climbers. Sørg for at holde rumpetten nede. Knæene skal presses op mod armene. 5, 4, 3,
Hvis I synes, det er for svært at lave lift-off, så nøjes I bare med at lave feet claps. Men I hopper sammen her, kommer ned, slår fødderne sammen. Så er det frogger fra side til side. Hvis I står lige her i midten, så hopper I siden tilbage. Sørg nu for, at jeres bagdel så vidt muligt bliver nede. Undtagen selvfølgelig, når I har en pause. Jeg har modsat knæ op til skulder, albue hedder det. Så er det burpees. Så er det de første 7 øvelser, som skal gentages til sidst i programmet. Bare i omvendt rækkefølge. Burpees. Med eller uden armbøjning. Med eller uden hop. I kan jo vælge. Gå tilbage. Armbøjning på knæ. Gå frem. Op og stå. Gå tilbage med modsat fod. Okay? Der er altid muligheder for at skalere øvelsen ned. Det var de første 7. Meget konditionsmæssigt. Så kommer der 7 lidt mere styrkepræget øvelser. Og der skal vi blandt andet indgå, eller der indgår den der stol blandt andet. Og jeg bruger min håndvægt. Og i en squat bruger jeg min sandbag. Så vi starter, og den første er dive bomber. Der ved I, at hvis I kun kan køre frem, så gør I det. Så hvis I kan køre frem, ligesom under plankeværk, hertil, så kan I bare rette op igen. Samme øvelse igen. Hvis I har mere mod på det, jamen så kravler I tilbage under plankeværket. Så I laver sådan en reverse. Så kommer Bulgarian squat. Der skal I have stolen. Så er ben tilbage.
får vi brug for igen. Så laver vi donkey kicks. Kommer ned. Hopper fra side til side. I skal så nærmest lidt op på hænderne og stå. Sørg for, at I står på skuldrene, står på hænderne, at I ikke kommer ned og står her og hopper. I skal op på jeres arme. Så er det Bulgarian squat til den anden side. Sørg for, at foden er foran knæet. Ens ben bliver helt gelé. Elbow plank, leg lift. Så ned og lig her. Løft. Prøv at løfte uden at dreje i hoften. Hold hoften nede. Spænd i ballen. I maven. Sekunder. Så skal vi lave squat and leg out. Der tager jeg min sandbag med. Jeg kører en squat med lidt bredde på benene og ben ud. Og jeg passer meget på, at jeg ikke snyder her. Så jeg er sikker på, at jeg kommer ned og bøjer cirka 90 grader i benene. Og at jeg har vægten på hælen. Strutter retter ryggen. Strutter bagdelen bagud. Sidste øvelse i den her styrkedel. Og så skal vi lave vores cardio en gang til. Hvis det er svært at komme tilbage, kan I jo sætte knæene i, når I kører tilbage. Knæene i.
lige en pause. Så er der cardioafdelingen tilbage. Og der sluttede vi med burpees. Så den starter vi med her. 5 sekunder. Burpees. Vælger selvfølgelig selv stadigvæk, om I vil have armbøjningerne med. I kan jo altid lave armbøjningerne på knæene. Bare sørg for at komme ned i knæene her. Tilbage, spænd i maven. Armbøjning. Ind her. Bøj i knæene. Hernede fra. Sæt af. Så er det frogger, side to side. Hvis I ikke er så meget for at hoppe i den her, kan man også bruge sliders. Små håndklæder. Og så køre fra side til side. Der er 6 sekunder tilbage. Så er det feet clap, lift off. Sekunder. Mountain climbs. Nu giver I den gas. Knæene ind mellem armene. Mine mavemuskler er døde. Husk skuldrene over hånden. Pas på, at I ikke kommer for langt her tilbage. Indover. Sekunder. Jump lunges. For mig gælder det ikke tempo her. Her gælder det om at komme så langt ned som muligt, uden at smadre knæet på gulvet selvfølgelig, og få benene langt tilbage. Så I får det her
hårde træk i ballen. Crab toe touches. Husk at spænde her. Bagdelen op. Sekunder. Jump squat, sidste. Prøver lige at tage nogle stykker med håndvægt. Altid skuldrene tilbage, brystet frem. Der er 18 sekunder. Husk. Ned. Det her var Love Fitness 11. Og hvis ikke I har fået pulsen op her i det her program og styrtsveder, så er det fordi, at I ikke har givet den maks gas. minutter flyver jeg afsted, og jeg håber selvfølgelig, at I synes, det var sjovt. Og så længe det er sjovt, så kan man også godt holde ud og lave den her træning. Derfor varierer jeg også rigtig meget, både i tidsperspektiver og i udstyr, og hvor lang tid træningen varer. For det kan jo også, tidsperspektiv kan jo også være 10-30 eller 5-55 eller 10-50 som i dag. Men tak fordi I var med. Vi ses. Hej.